Kan vi ikke lige give en rigtig, rigtig varm velkomst til Danmarks mest alsidige orkester, Tivoli Copenhagen Phil, mine damer og herrer. Thank you.
Tivoli Copenhagen Phil, mine damer og herrer. Johann Strauss, Morgenblätter. Tusind tak skal I have. Så er vi selvfølgelig med en galop, for det er jo Lumbye. Mine damer og herrer, Lumbyes drømmebilleder. Thank you.
Venetiansk tambour polka af Georg Carstensen. Det er 7 års uddannelse på konservatoriet på jeres regning, venner, og det er bare det, der kommer ud af det. Thank you.
fremad. Så vi vil rigtig gerne sige tusind tak, fordi I havde lyst til at opleve den danske sommer i dens fulde udstrækning her sammen med os her i dag. Vi håber at se jer rigtig mange gange, også inde i koncertsalen hernede. Tusind tak for i dag. Det er virkelig, virkelig svært at slutte en Lumbye-koncert på plænen i Tivoli uden at spille champagnegaloppen. Er det ikke? Det gør vi. Tak for i dag. Kom godt hjem.
tak for det.